Jeg viste mine bryster på Umegle, og han tog screenshot. Hvad gør jeg? Hvis du også gerne vil høre sletterådgivningens svar, så se med her. Velkommen til Slettebrevkassen. Jeg hedder Sofie, og i dag vil jeg svare på et brev, som omhandler intime og ufrivillige screenshots. Jeg vil lige starte med at læse brevet højt for dig. I lørdags fik mig og mine venner lidt for meget drik, og vi endte med at være på Umegle. Fordi vi fjollede og var lidt fulde, endte det med, at jeg viste mine bryster til en mand. Uheldigvis tog han screenshots af det. Nu skammer jeg mig helt vildt meget og er bange for, hvad der kommer til at ske. Vil alle se mig nøgen? Kære dig, tak for dit brev. Sletterådgivningen har talt med mange unge, der desværre har fået taget screenshots af deres intime billeder, uden at de har givet lov til det. Jeg kan godt forstå, at du er bange for, hvad der kommer til at ske med de screenshots. Jeg kan forestille mig, at uvisheden og frygten er rigtig svær at være i. Jeg har tre ting, jeg vil sige til dig. Du har ikke bedt om at stå i denne situation. Jeg er ked af at høre, at du føler skam. Ofte kan man blive revet med af en stemning, mens man sidder foran skærmen, og kan komme til at gøre ting, som man egentlig ikke havde lyst til. Man kan komme til at føle stor skam, selvom man blot har udforsket sin seksualitet og eksperimenteret med grænser. Tal om det. Hvis ikke med dine forældre eller en anden voksen, så med dine venner. Når du forklarer, at du er bange for, om alle kommer til at se dig nøgen, så fortæller det mig, at du har brug for støtte. Og derfor er det vigtigt at få talt med en voksen, som du stoler på. Det er ulovligt at optage og bevare seksuelle billeder af personer under 18 år. Ligegyldigt, om de har givet lov til at tage billedet eller ej. Seksuelle billeder af personer under 18 år er ulovlige. Jeg ved ikke, om du ved det, men Umegle har en aldersgrænse på 18 år, medmindre man får tilladelse af sine forældre og er over 13 år gammel. Aldersgrænsen er til for at beskytte børn og unge, så de ikke får ubehagelige og seksuelle oplevelser. Når aldersgrænsen er 18 år, kan man komme til at se ting på siden, der egentlig kun er beregnet til voksne. Og det kan derfor være en god idé at overveje, om man kan finde et alternativ til Umegle. Jeg kan desværre ikke love dig, at dit billede ikke bliver delt. Hvis det skulle ske, kan sletterådgivningen hjælpe dig med konkrete råd, og i de fleste tilfælde kan vi hjælpe med at mindske spredningen af materialet. Jeg håber, at du kan bruge min hjælp.